Som I kan se, så er det mange forskellige hesteracer, vi har fået samlet. Målet er så mange firsmænd som muligt med, repræsenteret her. Og selvfølgelig går nogle af racerne på nogle vogne, som ikke er det tidstypiske for den race, men vi har valgt i dag i år at satse lidt mere på det spektakulære, på nogle flotte vogne og få nogle firsmænd frem, så der er lidt at se på. Lige sådan så handler det også om at vise, at kørsel kan være alt andet end bare tur i skoven med en gummivogn. Kørsel kan være konkurrencekørsel. Konkurrencekørsel er jo i den store gren bygget op, ligesom ridsportens military. Det vil sige, at det er delt op i 3 discipliner. Første dagen kører man dressur, hvor der er forskellige programmer, alt efter om man kører hest eller pony, om man kører 1, 2 eller 4 spand. På anden dag kører man maraton. Maraton er ligesom militærets terrændel. Der er nogle travetapper. Så går man ind i nogle faste forhandlinger, som skal gennemføres hurtigt muligt på tid. På tredje dag har man det, man kalder forhindringskørsel. Det er et antal porte med bold på toppen, som så skal gennemføres hurtigst muligt uden nedrivninger. Og det giver så det samlede resultat, hvor man har vist, at ens hest er meget alsidig og kan klare mange forskellige kvaliteter. Men udover den form for kombineret konkurrence, så kan man også deltage i selvstændige discipliner. Vi har noget, vi kalder det kommende dressurkop, hvor der udelukkende køres dressur. Vi har noget, der hedder topkop, hvor man kun kører forhindringskørsel. Så det vil sige, at selvom man ikke er særlig øvet og ikke har trænet specielt meget, så kan man faktisk godt deltage i det, der hedder topkop. Topkop er for alle, og hesten er på banen i 2 gange 2,5 minutter, så det er ikke noget, der kræver voldsom kondition. Man skal bare kunne tælle fra 1 til 15 og gennemføre med rød til højre og hvid til venstre. Men det er en god måde at komme ind i køresporten på og få lidt smag for, hvordan det er at komme ud og se sin hest, hvordan den oplever det at blive spændt på et par sted, eventuelt hvor der er andre heste og vogne i nærheden af den. Men før man også langt, hvis man er helt ny med at køre, så er det vigtigt, at man får en kvalificeret rådgivning og vejledning omkring anskaffelse både af hest, vogn og øvrigt udstyr. I princippet så kan alle hesteracer blive brugt til at gå på vogn, men i sagens natur er det sådan, at der er nogle racer, som er avlet og udviklet til at gå på vogn, og de er jo naturligvis de bedste til det, hvis det handler om at have noget ro på, noget sikkerhed på, som hvis man for eksempel kører noget show her. Skal man derimod køre konkurrence på højde del, så er der tvivl om, at så er det ligesom i ridsporten, så er det henholdsvis sportsponier, eller dansk varmblod, eller noget forældre Oldenborg, man skal bruge, hvor at når man starter og er helt ny i det, alt efter hvilken størrelse hest eller pony man ønsker, så er det en Sjælland pony, en fjordhest eller en Oldenborg, man skal vælge som de begynder. Når man så har fundet den rigtige hest, som man skal vælge ud fra noget om sikkerhed,